Hør du så her? Du kan bare tage fra. Der er fjamsebuffet. Min skæde hedder dig. Stor dreng. Kom her, smadrer dig. Kom og tager dig til fange. Du slipper aldrig fri fra Christy. Det er til dig. Hold kæft, hvor er du sølle. Jeg kan ikke forstå, at du gider at blive ved med at komme her og betale penge. Når jeg beder dig om at grave mig ud, så skal du grave mig ud. Og når jeg beder dig om at slå mig ihjel, så skal du i hvert fald forsøge. Din forbandede bedte svækling.